Ja, damer og herrer, herover lige Steve Aarons her. Jeg vil gerne lige byde velkommen her til musik herover. Sidder meget spændte. Vi har fået lov til her i sidste øjeblik at spille to numre i aften. Fordi det er sådan, at når I kommer til Majstaden hernede igen, så er der en forestilling, og den vil vi gerne bare reklame for. Og vi har et helt fantastisk band i år, som skal spille en masse numre til den her forestilling, hvor der også er drama, og der også er dans. Så kom ind og se det, når I kommer til Majstævnet. Og herover i dag, der får vi kun lov til at spille to numre, og vi har valgt i dagens anledning, fordi at, vi skal jo høre noget af det, de unge mennesker lytter til. Så har vi faktisk valgt i bandet at spille to helt hotte numre, det kan man godt kalde det. Måske de mest spillede numre i øjeblikket. Til at starte med, skal I høre et nummer med en australsk fyr, der hedder Gotay, tror jeg faktisk, at det udtales. Somebody That I Used To Know. Det er den mest spillede sang i radioen lige i øjeblikket. Det er det første nummer, vi spillede, så læn jer tilbage og nyd det.